Hej folkens! Hej folkens! Velkommen tilbage til Potlava. Prøv lige at se her. Potlava. Jeg har vundet i mellemtiden. Har du vundet pokalen? Jeg har vundet. Jeg har faktisk vundet stort. Det er fordi, jeg havde fødselsdag i går. Og jeg vandt vores challenge. Prøv at se. Gæt hvad, søske? Gæt hvad? Jeg har også fødselsdag i år. Og det har jeg også næste år. Wow. Det er hvad du siger det på. Nej, jeg har fødselsdag i år. Men det, det der, det er din krig. Det der, det kan være din pokal. Så der er det min. Den er guld. Nej, jeg mener guld. Du sagde lige før, din der var sølv, så det er din. Nej, det er fordi, jeg løg. Det er fordi, det der, det er din. What? Kan du se? Du er sådan en sølv. Du er sådan, du ved, du er en silver. Du er okay. Se, jeg er sådan, prøv at se der. Guld der. Nej, du kan godt lide sprog, kan du? Prøv at stille den på jorden igen. Nej! Jeg skal tage... Gør det igen! Hent! Gør det! Nu er det min. Så det er min nu, det er min nu. Giv mig den. Okay, skal jeg kaste den til dig? Ja. Jeg kaster som en hold pige. Hold op, det er weak, det der kaster. Jeg har altid kastet som en pige. Ej, kan du vide hvorfor? Hvad med dig, du kaster dig? Skal vi sidde og snakke om det der kongespil, som vi spillede hos din søster og Kai Gamles have? Nej. Nå, så der har du ikke lyst til at fortælle om, hvordan... Jeg skal bare sige, at vi spillede kongespil, for jeg der ikke ved, hvad det er. Det er, hvor at, man har en række af sådan nogle stokke i hver sin side. Så gælder det om, at man skal smadre modstanderens. Og der har man sådan nogle pinde, man skal kaste med. Så nogle klodser? Jeg kom til at kaste så hårdt, at jeg kom til at kaste den ud over hækken. Og den... Og det værste er, vi både ud over hækken. Det var mega langt. Og jeg ved ikke, hvordan du formåede også at kaste mod venstre side af haven. Ja. Når du prøver at kaste lige ud. Det var Ej, prøv at se en ny bane! Nej! Ej, hvor spændende! Ja, wow! Det er bouncy castle! Det er bouncer! Det er bouncer castle! Hvad vil sige? Det her er det wipe out der. Åh, hvor fint! Og godt, alt bouncer. Oh my god, det er virkelig en bouncy bane. god, det bliver svært det her. Man kan jo ikke så stille på noget tidspunkt, så man skal sådan hoppe i god tid. nej, det her bliver mega svært jo. nej. Hvorfor kunne vi ikke få en normal bane? Det her, det er oppe i... Ja, det er virkelig... kom nu! Hop nu ordentligt! Du skal op på den anden side. Det ved jeg! Hvad står på den? Det er fordi, man hopper også, når man er på de her. Nej, det gør man ikke. det troede jeg, man gør. Lange, så du det? Jeg redde den lige. Hvordan? Okay, jeg er glad for, at de der pæle, man kommer op på, det er ikke sådan nogen, hvor man hopper på dem. Se herover. Vi tager bare hver vores vej. Wow! Det er wipe out, det der! Nej! Jeg kan lide, at man dør ved at falde ned i boldene. Du falder ikke engang ned i de her! Hvad kan det give mere mening? Det er sådan guys, har I nogensinde prøvet at vinde sådan noget lejland med sådan noget her, ikke? Yeah! I Holland har vi prøvet det. Det var mega fedt. Og så var der en hvor der var kanoner, hvor man kunne skyde med dem. Det lyder fedt! Sådan, så du kunne skyde med boldene. Så lagde du bolden ind i sådan en kanon, og så kunne du plukke dem afsted. Så gik man og samlede dem, og så gik man og skyde dem efter hinanden. Det var mega fedt. Og det lyder mega nice. Især fordi, fordi det var alligevel sådan, at du faktisk godt kunne ramme hinanden. Og den så jeg ikke. Oh my god, jeg døde også af det. Den der. Oh my god, det der, det skriger bare wipe out. What is this level? Hey, det er faktisk en bane, hvor man faktisk ligger op til, at man også kan dukke sig. Ja. Se, det bliver rigtig avanceret, hva'? Total kvalbane. Wipe out, Robin Sams deltager i wipe out. Clickbait title confirmed. Ja, vi deltager i wipe out. Det værste er, hvis det ikke var fordi, man landede i vand, og jeg er bange for at svømme, så vil jeg gerne prøve wipe out. Altså, jeg vil gerne prøve det faktisk. Jeg vil gerne have tæsket de der dimser der. Jeg tror, det er meget sjovt. Jeg tror, det er sygt sjovt. Det skriger også bare sådan en rigtig japansk gameshow. Det er det, jeg elsker ved det. Er det ikke sådan lidt... Er det overhovedet en ting længere? At lave wipeout? Ja. Nå, nu har de... jeg kan huske på kanal 5, der har de det der... Ja, det er Ninja Warrior. Det er bare sådan... No. Det kan jeg ikke. Det er sådan mere next level, så no. Det er lidt for krævende. Ja, det er også meget krævende for dig, søde. Du ved, når man ikke kan finde ud af det i virkeligheden, så må man bare være god til spillene. Har jeg også bemærket, at Sammy har sådan en Mario-hale og sådan. Det er så fint! En Tanuki-hale. Ja, vi har customized vores figurer en lille smule. Jeg har ballerina.
Så ballerinaskørt på min nakke, og så har jeg det er sådan lige noget mere klovneskørt. Okay, så klovneskørt. Så klovneskørt, om jeg må bede. Jeg har også en lille tryllepind. Åh, du er faktisk en fæsiske. Det er hvad du er. Du er min lille fæ. Hvor du cute. LOL, let's go off. LOL, cheap. Cheap og chop. Cheap og chop. Nice hop. Det er det, man skal holde den inde. Ja, nemlig. Og lov, er det allerede færdig? Wow, hold da op, mand. What? Har vi allerede... Damn, vi er varmet op. Og prøv at se, hvordan jeg bare får en dig. Ja, og sådan. Og prøv at se Cartman, der også har slået den på en hurtig tid. Lol, vi er gode. Den klarede vi mega hurtigt. Lol. Hvad? Okay, så... Så hvad får vi så af... har vi så... Hvordan får man de næste? Er der ikke... Hvor hurtigt? 1 minut og 40. 45. Det tror jeg faktisk godt, jeg kunne. Er det noget, du vil, eller...? Vil du prøve? Sådan, jeg, du kan gøre det hurtigt. Okay, skal vi prøve, hvor vi... Hvis man ikke dør, og hvis man klarer det på 1.45, så er der to ekstra. Der er også en golden pin, og der er også en hidden comic. Den lyder svær. Jeg skal godt lige prøve. Nu skal bare se. Nu klarer jeg den hurtigere. Jeg prøver også. Der er en golden pin derovre. Det værste er... Hvis der var noget, jeg var dårlig til, så var det faktisk de her første hop her. Okay, jeg klarer det heldigvis okay der. Okay, hvis vi kan klare det hurtigt, det vil være win. Hvis man klarer uden at dø, får man også et ekstra pin. Okay. Jeg vil sige held og lykke med det. Den tror jeg ikke, jeg kan. Se her, mand. Robin ekspert. Bounce castle. Jeg håber, jeg kan. Det værste er, når man skal klare så hurtigt, så bliver man bare endnu mere sådan stresset. Nu skal man lige pludselig koncentrere sig. Men det er sjovt nok at give det et forsøg, faktisk. Sådan... Okay, så prøver man det. Nej! Nej, jeg er død! Du kan jo ikke få den... Du kan få den for at være hurtig. Men hvad? Okay. Den blev ikke en knockdown lige der. Jeg glemte den der drejede mod en. Så derfor... Der ser jeg ramte faktisk ind i den. Men en eller anden grund, så talte det ikke. Lol, really? Jeg tror ikke, jeg klarer det her. Jeg er alt for langsom. I am too slow for this. Hvor langt er du nået? Næsten færdig. What? Åh nej. Kom nu. Jeg vil bare vinde. Nej! Wow! Got it! Fik du den? Got it! Jeg får den ikke. Jeg er både ikke død, og jeg klarer den under tiden. Weird flex, but okay. God flæsk, but okay. God flæskesteg, men okay. Complete under 145. No deaths. Okay, jeg går ud af den. Jeg har ikke klaret den. Hold op, man. Se der, Robin er lige ekspert level her. Det er fint nok, du har klaret den. Jeg har 4 stjerner i den nu. Jeg mangler faktisk bare en golden pin og en hidden comic, og jeg fandt faktisk det. Lol, difficulty expert? Jeg tror, jeg gerne vil prøve en anden bane. Prøv at tænke, hvor meget sjov at man får ud af den her enkelte bouncy castle. At man kunne gøre alt det der. Ja, det er ret vildt. Hold op, det var alligevel en svær. Altså, jeg er glad for, at det var dig, der gennemførte den. Fordi det er din skærm, man kan se primært. Nu når vi siger svært, ikke? Mhm. Det var lidt sjovt. I går, der havde jeg jo fødselsdag. Så jeg er blevet 26 år gammel. Ja, yeah, du er en stor prut. Jeg er en gammel prut nu. Nej, jeg skulle tage vinderpokalen. Det er min vinderpokal. Gimme! Jeg fortjener, jeg er sød. Nå. Nej, smed den! Lad smed du den. Hvor er den hen? Er det den her? Er det ikke den? Hvad, jeg glitcher med den. Glitcher min også med den, så nej. Har jeg også en i hånden? Ja. Eller er det sølvting? Nej, det er da bronze, er det ikke du det? Du kan lave en emote. Hvordan er det, man gør det? Hold ting nede, så kan du vælge en. Fumser! Så kaster man den. You did good job. You did dårlig job. Lol, man kan... Lol, der hvor du kravler på. Jeg kan lige den der med dine ben, de bare så... Okay, vi kan gå til back to class. Men jeg havde fødselsdag i går. Yeah. Og i forbindelse med det, der holdt vi en konkurrence. Sådan en, hvor man skulle lege sådan en gåde og sådan noget. Man kan faktisk stadigvæk godt lave den endnu. Fordi at det var alligevel også ret godt vejr og sådan noget. Sådan. Men det kan man da i hvert fald anbefale. Der er faktisk også præmier og sådan noget. Og hvis nu man klarer den, så kan der faktisk godt risikere, at man kan være heldig at vinde noget.
Jo, yes. Det er derfor, der mangler ben og sådan noget. Men det kan godt anbefales at prøve. Men let's go to class. Back to class. Back to class. Det er da ikke back to class der. Vi er da ikke inde i skolen lige nu. What? Det er da udendørs. What? Har vi ikke haft den her bane? Det kan være, det er, fordi vi er på vej ind i klassen. Kan vi snakke? Åh nej, vi skal skynde os til team. Eller er det fordi vi... Nej, vi har da lavet den her, har vi ikke? Nej, der har vi ikke. Det er en ny bane. Er det det? Det er en ny bane. Are you sure? Det er det. Vi har ikke været her før. Det ser bare virkelig vigtigt. Jamen det er fordi vi har været stedet vist. Men ikke selv ved den her del af banen, har vi ikke. Åh, det føler jeg virkelig. Jeg har mega meget déjà vu lige nu. Jamen, det er det ofte, fordi det er den samme uderbane, men vejen skulle gå og sådan noget anderledes. Ah, ever get that feeling of déjà vu? Jeg døde. Jeg har aldrig hørt nogen lyde så cool efter de døde. Hvad? Jeg har aldrig hørt nogen lyde så cool efter de døde. Jeg døde. Mm. Jeg er faktisk død. Ja, vi skal gå hele vejen tilbage ind i skolen. Back to school. Hvem gider at lave jorden er giftig for at komme tilbage til skolen? Bare så ringte frikvarteret ind, så nu skal vi ind i skolen. Nu skal vi ind igen. Ja. Så må vi skal lige igennem lavaen. Ej, men ja, hvorfor kom du for sent til timen? Jamen, det er fordi lavaen, den, du ved... Du ved, lavaen, den, Der var lava over det hele, og jeg skulle bare lige, du ved... Jeg skulle bare lige sådan lige hoppe igennem det, ikke? Altså, det, vi skulle lige igennem lavaen. Prøv at se, hvis man faktisk kunne bruge den undskyldning, hvis man nu kom for sent. Ja, min hund spiste min lava. Min hund spiste min lava, hvad? Ja. Well, I guess that works. Kinda. Jeg tror ikke, det vil virke. Jeg tror nok, de vil kigge på dig, hvad sådan en mad. De var sådan, wait, what? Hvad er bare sådan, like, jeg sender dig over til sygeplejersken og sådan et, yeah. Ja, så det gør, har det ikke okay. Det get some help. Eller kan man ikke altid sundhedsplejersken? Jo, sundhedsplejersken, det kaldte vi det i hvert fald. Det var også der, jeg fandt ud af, at jeg skulle have briller. Det er sjovt, det fik jeg aldrig at vide. Det fik jeg at vide, det fordi det værste, jeg havde aldrig lagt mærke til, at jeg ikke kunne se noget. Men det fandt jeg ud af, at det var åbenbart, det havde mig det slemt. Complete the course. Er det allerede? I under 6 minutter. Oh my god, så stopper vi. Nå, jeg fik ikke en for bedre. Ah. Jeg vil gerne complete den endnu bedre. Ah. You bad. Hvad havde den næste været? Hvad skulle... Jeg synes godt nok, vi er blevet gode til det her spil. 1.45. Okay, okay. Jeg prøver igen. Skal du til at prøve den igen? Ja. Og jeg er stadig i gang med at så klar med en bane. Du ved, jeg tager sådan lidt min tid. Det er meget hyggeligt. Det er meget chill. Og jeg skal faktisk til den sidste nu, så har jeg faktisk også klaret den. Åh, godt, det der med, at man kan se sig selv hoppe. Sådan, der er dit ghost er der, så du sådan kan prøve, at du ved... Åh, sådan der var der også altid i Crash Team Racing, når man skulle kæmpe mod developerne, udviklerne. Så var der sådan noget, så kan man se deres ghost. Ja, jeg synes nogle gange, det er virkelig distraherende. Ja, det er virkelig distraherende, men også for sådan, hvorfor er de så gode? I made it! Nu er det sports day, vi har unlocked. Yes, det er sports dagen. Sports day! Det kunne faktisk være sjovt, at spørge i dagens spørgsmål hos Bams. Ja? I got a good dagens spørgsmål. Hvad er det gode dagens spørgsmål? Vi snakker om sport. Vi snakker om idræt. Nej. Guys. Folks. Hvad er jeres yndlingsidrætsaktivitet, når I havde idræt i skolen? Jeg kunne rigtig godt lide rundbold, eller det der med det andet. Jamen, rundbold var også nice. Det der, hvor man kastede med papirskugler. Ja, det var fedt. Det var sjovt, at du også har lavet det. Jamen, jeg ved ikke, om det var sådan en normal leg, eller sådan noget, man skulle lave, men jeg kunne mega godt lide det. Jeg elskede det. Jeg tror faktisk, vi kaldte det krig. Jeg tror faktisk bare, vi kaldte det papirkuglelegen. Jeg tror ikke, vi havde et navn til det. Jeg kunne også godt rigtig godt lide høvdingebold. Jeg var mega god til at undvige. Ja, jeg synes også, det var fucking sjovt. Høvdingebold var mega sjovt. Det var mega fedt. Det kunne jeg rigtig godt lide. Jeg elsker også, at folk de vidste godt, jeg var jo ikke sådan, du ved, mega atletisk og god til sport. Så folk prøvede altid at gå efter mig i høvdingebold. Jeg var mega god til at undvige, men jeg var dårlig til at kaste sig. Jeg endte tit med at være en af de sidste på banen. Det var nice. Du ved, når man er bange for bolde, og man var sådan... No! Jeg klarede det næsten på den tid. Awww. Altså, jeg døde ikke, men... Så har du vel fået en anden chip. Jeg manglede... Det var 4 sekunder for langsomt. Too bad. Ja, too bad. It's okay, Siske. It's okay, jeg har 3 stjerner.
Du er alligevel en 3-stjernet pølse der. Ja, en 3-stjernet salami. Det er okay at være 3-stjernet salami. Det er helt okay. It's okay to be salami. It's okay to be 3-stjernet salami fra Tulip. Jeg har nachos med range. Nachos? Hvordan smager range? Range? Ja, det her. Hvor så? Det er nachos med range. Lol, how does that taste? Det er også det, jeg kan lide, du bare løber over til mig. Hey, så skal du også se det her. What team? Du skal kigge herovre. Blue team! Blue team! Jeg vil sige Wildcats. Jeg vidste, du ville gøre det. Hvor det værste, hvorfor er det ikke grøn? Den forkerte farve, sis. Ja, det er sådan, det er blue team. Det er jo ikke det ordentlige team. Nej, præcis. Hey, så skal du gribe den her ballon? Det er mega langsomt. Okay. Hvad? Hey, you got it. du lader headbutt ved den. Hey! Bro, du kan så bare lige hovedet på mig. Du lavede faktisk sådan en dunk med den med hovedet. Jeg kunne ikke prefer det. Gimme! Ej, du nåede lige inden den faldt. Har du nogensinde prøvet det? Okay, guys. Har I nogensinde gjort det med en ballon? Har I gjort det med, at man har balloner, ikke? Og så må ballonerne ikke ramme jorden. Ja, det var sjovt! Og så bagefter så går man bare, du ved, og bliver ved med at slå til dem. Ja. Og så gælder det ikke at få dem til at falde. Ja. Hold op, hvor har jeg mange gange slået hovedet ind i en væg og sådan på grund af det. Fordi man ender jo bare med, at den ender med at være mega tæt på væggen, og så ender man med at løbe over til den, og så smadrer man hovedet i noget. Jeg tror også, jeg har slået hovedet i sådan en, du ved, lol. Jeg tror flere gange, man er kommet til sådan at slå sig ind i, siden af en, du ved, sådan en kant på et skab og alt sådan noget. Lol, hvad? Med sprays? Hvordan gjorde du det? Jeg tror, det var... Hvad trykkede jeg? Z skal man ikke trykke på. Det resetter ikke. Det var F? Nej, det var F. Du ved, F for respekt. What? Hvad gør X? X? Jeg har også set det der. Det kunne jeg også godt gøre, men jeg aner ikke, hvad det gør. Hvad X? Jeg ved ikke 100% hvad det gør. Men jeg kunne også kunne gøre det på controlleren. Det tror jeg også, jeg spurgte dig. Sidde. Prøv at komme herover. Yes. What were you gonna do? Hvad siger? Vil du gerne herind? Yes. But you cannot go in. You're too small. I'm too small. Og den fed spray. Hvorfor har de ikke sådan en i Overwatch? Se, jeg må godt. Se, jeg må godt. Jeg må ikke. Hey, du snyder, du er oppe på stenene. Jeg må godt. Nej, jeg er ikke på nogen sten. Se. Sidst du er åbenlyst på en sten, jeg kan se. Nej, se, jeg er så høj. Se, min hånd. Du snyder, gør du. Jeg må godt gå ind. Så. Bye bye. Jamen, så går jeg bare ind og bryder reglerne. Bye. Wow, man skal klare det på 1 minut og 10 sekunder, hvis man skal have... Wow, okay, det er alligevel at... Hvis man skal have, hvad den hedder, den bedste medalje. Lad der være en, der død foran mig. I got the first one! Det er faktisk også stadig sjovt, det med, at man ikke kan købe spillet. Det var der også nogen, der havde været sådan lidt øver over. Det kan jeg godt forstå, man er øver over, for det er et virkelig godt spil. Jeg håber, snart de åbner op for det igen. Jeg synes, det er lidt en sjov, det er også lidt et sjovt koncept, ved, at de bare sådan, at de bare mener, at de synes ikke, spillet skal sælges, fordi at de ikke er færdige. Altså, du ved, det er sådan, jeg kan godt forstå, at der er en god tanke bag det, men det er stadig lidt ærgerligt. Det er lidt underligt, jeg kan godt lide tanken bag det. I starten var det nemlig et early access spil. Ja, nemlig. Og så har de så bare bagefter sådan lidt, like, nu skal vi ikke have flere ind. Det er sådan lidt underligt, ikke? Du ved det der ved, like, du kan få penge, men det kan så også godt, man kan så også godt sige, at det at være på early access kan jo også godt nemt risikere, at folk, du ved, begynder at ikke kunne lide spillet. Hvorfor? Du ved, hvis nu for eksempel, at folk føler, at det ikke bliver opdateret hurtigt nok, og sådan noget, så der er sket mange ting i den her, det spiller. Jeg kan godt lide de her baner, der er kommet. De er mega fede. Der er også workshop nu, så man kan jo lave sin egen baner. Det er så også cool. Så workshop er en af de fedeste ting, man kan lave i spil. Det tog også bare så ærligt, det tog så lang tid for Overwatch at gøre sådan noget workshop. Ja, det er sjovt. Og det værste, det er stadig begrænset, hvad man kan lave. Man kan alligevel lave en del. Man kan lave en del, ja. Jeg ville bare ønske, der var sådan noget prop hunt. Det kunne være sjovt. Ja. Det ville være mega fedt. I det hele taget, så savner jeg at spille sådan noget prop hunt. Det er mega hyggeligt. Ja, det var rigtig hyggeligt at spille det med... Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvilken vej jeg skal gå. Lol, hvor er du dårlig. It's this way! Sådan der. Hvor blev den af? Det er her! Nej, hvor skal jeg nu hen? Jeg kan godt se, hvad du mener med det. Lol, har vi allerede klaret den? Lol, vi har allerede klaret den næsten. Klaret med den er svær at skulle... Den er svær, hvis du skal have, hvad den hedder. Bedre tid på. Lol, jeg får en dig igen. Det er det. I did it!
I'm good at this. Er det sjovt, det her? Jeg tror ikke, jeg fik en stjerne. Jeg vil do it! Lad du hoppe bare ind med det samme igen. I will do it. Jeg skal have den. Jeg fik også kun en stjerne tulip. En stjerne salami. Nu dør jeg ikke, og jeg klarer den hurtigt. Nu skal bare se. That's not very salami of you. Nej. Nej! Jeg hader, når man ser ens egen shadow gå foran en. No. Det er så mega nederen. Og jeg døde endda, så jeg kan ikke engang få den der mega dø længere. Det er ligesom det der med, når man snakker, og man så hører sig selv snakke. Ja. Det er også mega distraherende. Nej, oh my god. Ej, det var for langt tilbage. Kan man retry? Man kan retry. Jeg kan sådan se, hvor mange gange du har været død. Men jeg vil faktisk meget gerne svare på dagens spørgsmål. Og i det hele taget må I meget også gerne sådan abonnere til os, hvis I ikke vil gå glip af en video. Ja, netop sådan. Hvis I ikke vil gå glip af vores video, ikke? Husk at subscribe os, fordi... Især hvis I også trykker på den der bell, den der klokke. Den der siger ding-a-ling-a-ling. Så går I i hvert fald ikke glip af noget som helst. Yes. Det vil jeg i hvert fald anbefale, fordi så bliver vi altså meget glade. Og så bliver I også glade, fordi så misser I ikke en video. Og hvis I gerne vil vide, hvad for nogle videoer, der kommer før de bliver udgivet, så vil jeg i hvert fald anbefale at følge vores Instagram, fordi der teaser vi tit, hvad der er, der kommer på kanalen. Ja, der bliver i hvert fald teaset meget. Altså, vi er også begyndt at blive meget aktive på Instagram i det hele taget. Det er mig, der begynder at blive mere aktiv. Så er jeg ret aktiv. Jeg prøver i hvert fald at holde meget ved lige. Jeg vil gerne give vores Instagram lidt mere kærlighed, fordi det er mere... Det er det eneste sociale medie, vi rigtig bruger sig sådan lidt. Hvorfor ikke bare give den gas på det enkelte? Fordi vi bruger ikke sådan... Vi bruger mest Facebook til at annoncere, hvis vi kommer et sted hen rundt i landet. Men Instagram, der er vi primært inden for sådan... For ligesom at vise et blik af vores hverdagsliv. Hvis I er interesseret i det, selvfølgelig. Så alt det ligger selvfølgelig i beskrivelsen. Ellers vil jeg nok også skrive i kommentarerne, tror jeg. Det skulle ikke undre mig, hvis jeg også ender med at gøre det. I det hele taget, hvis der er nogle spil, jeg vil have til at spille, I må meget gerne skrive det til os, fordi jeg begynder at blive lidt mere åben for at spille lidt skøre forskellige. Nej! Det svisker ikke. Jeg døde! Åh, så får du ikke den achievement! Jeg døde lige inden. Åh. Jeg har to. Åh, svisk. Skal jeg give... Du får den her ballon. Hvorfor lavede du den igen, hva'? Tør du ikke gøre det? Nej. Du får den her ballon. Værsgo. Mange tak. Jeg elsker den der måde, man løber efter tingene. Hvad så? Skal jeg gribe den? Nå, du placerede den! Okay, wow, hold op, mand. Det er noget en ballon. Den kan vi gøre sådan. Den er på din numse lige nu. Så nej. Nej, hvad laver du? Hvorfor gør du sådan noget? Så det er synd for ballonen. Der burde være en ballon-mode i det her spil. Kan man gøre det her? Hvad skal man gøre sådan her? Kan man så? Det ved. Så grøn vinker du bare til. Jeg håbede, man kunne sådan slå den. Bare sådan sige, Så nu falder den. Okay. Den falder så langsomt. Ud igennem. Det går i hvert fald, vi skulle få den igennem den der ring der. Men jeg tror i hvert fald, vi har klaret et par fine baner. Altså, vi har fået en del, altså. Og okay, så vil jeg lige se en sidste ting. Hvad vil du se som en sidste ting? Quit to menu. Jeg vil se, hvad vi har fået. Fordi man kan jo få de her playsets. Det vil jeg også gerne. Og det kan man købe på tickets. Så jeg har 4 playsets. Yes! Hvad har jeg fået? Så ja, det er totalt lootbox. Det er mega lootbox. Så kan man få customized ting til sin figur. Det er mega fedt. Jeg fik også den der hale der. Jeg har fået en hyphen. En hyphen? What? Ja. Hvorfor har du seje ting? Jeg får mega fede ting. Det er ret fedt, at man kan customize på den måde. Jeg har fået en emote til den der character, du er. Jeg har også fået en hundehale. Nu kan jeg gå rundt og være en rigtig furry. Jeg får en blyantspids. Jeg får ikke nogen gode. Jeg har fået en kattehale! Den er min. Jeg kan også spørge Robin Hood. Okay. Jeg får sådan nogle ting, der næsten er til dig. Okay, nogle af tingene er okay. Så yeah. hvis jeg tager min. Og så tager man... Jeg har fået katteører. Jeg får mega seje ting. Jeg har fået cat ears. Oh, cute. Okay, kan vi have sammen med cat ears? Laser sword. Og jeg skal have min kattehale. Den er oplagt. En trompet, det er nice. Og jeg ved ikke med sådan en raccoon hale. Det er sådan et tail. Det er sådan et... Just saying, altså. Jeg har fået en fed en. Det er sådan... Okay, mit. Det er okay. Jeg er faktisk en kattehaj lige nu. Jeg har både en hajfin på ryggen og en kattehale. Absolutely furry. Mega nice. Men jeg tror måske også, at det var det
på det denne her omgang, folkens. Hvis I rigtig godt kunne lide det her spil, gerne give det et rigtig stort like, fordi jeg kan virkelig godt lide at spille det. Men vi vil selvfølgelig kun fortsætte, hvis I kan lide det. Kæmpe like. Kæmpe like, så ved vi, I kan lide det. Ellers, så tror jeg ikke, vi har så meget mere at sige. Udover at sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med, folkens. Og ja, bye bye.